Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der er det juleaften, og det bliver mega hyggeligt. Jeg har ikke uploadet i lidt tid siden de sidste 3 videoer, men altså, ja. I dag der har vi stået op. Selvfølgelig har vi stået op. Så har vi været over at træne, og der får I lidt klip her. Det var så mig, der lavede 10 pull-ups. Men ja, det var ikke så sejt, fordi at, ja, okay, det er meget. Ja, så er vi lige kommet hjem, og så har jeg lige været over med en gave til min ven, Andrea. Og så tænkte jeg lige, I kommer til at se julebordet og juletræet, og når gæsterne kommer, og når der kommer gaver under juletræet, så kommer jeg også til at se dem. Her er simpelthen juletræet. Ja, der er ikke rigtig så mange gaver endnu. Men det er simpelthen juletræet. Og det her, det er julebordet indtil videre i hvert fald. Jeg tror, der kommer lidt mere på, men det bliver rigtig fint. Så I får lige nogle flere opdateringer, når det er, at der kommer flere ting. Så fik vi lige sat julebordet på plads. Og så er det næste klip, I får, det nok, når der kommer gaver under juletræet. Fik vi også lige lagt gaverne under taget. Mange gaver. Yes, så kom der lige lidt endnu flere gaver ind under træet. Så hvis der kommer flere, så siger jeg det. Men ellers er der ikke bare andet at sige end god jul og godt nytår.